Politkomiteens grundelse for, hvorfor Molly Marlene Stensgaard er årets modtager af Særbodelen. Francis Ford Coppola har kaldt klipningen for selve filmens essens. Efter hans mening opstår en films særlige alkymi i klippefasen, når enestående billeder af følelsesladede øjeblikke sættes sammen. Det er en kunst at klippe, men kun få klippere er kendte kunstnere, fordi deres arbejde udspiller sig bag kulissen. I dag vil vi gerne trække en af dansk films dygtigste inden for klippekunsten frem i lyset. For sin imponerende præstation med at skabe ikke bare én, men 2 overvældende versioner af Lars von Triers Nymphomaniac. Molly Marlene Stensgaard har siden tv-serien Ride været en tilbagevendende ingrediens i Lars von Triers værker. Hun har været med til at skabe forførende helheder af alt fra Idioternes dogmemateriale over Dance and the Darks 100 kameraøjne til Dogville og Mandalays store kridtstregsdramaer. Martin Scorsese har sin Thelma Schoonmaker som hemmeligt våben, Lars von Trier har sin Molly Marlene. Samtidig har Molly Marlene Stensgaard hjulpet en række andre danske filmskabere med at få deres visioner til at samle sig. Både som klipper og i en årrække også som spillefilmskonsulent ved Dansk Filminstitut. Men det er ikke mindst bedriften med både den lange og den korte version af Nymphomaniac, som i år gør, at hun skal hædres med en særbodel. Vi har været blæst bagover af begge versioner, og vi glæder os til at se, hvem der i fremtiden kommer til at nyde godt af Molly Marlene Stensgaards behagelige væsen og sikre blik for klip. Virkelig glad for den her, så tak til Politkomiteen først og fremmest. Jeg elsker at fortælle historier, og jeg elsker at hjælpe andre mennesker med at fortælle deres historie. Og det gælder sådan set både i klipperummet og i forfatterrummet og i det konceptuelle rum, som det så fint hedder på tv-serien. Det er meget, meget lykkeligt for mig at få lov til at arbejde med historier på så mange forskellige planer. Jeg er meget, meget lykkelig for, at så mange forskellige mennesker lukker mig ind i det ret skrøbelige rum, det er at gå ind i den der fortællende arbejdsproces. Det er jeg virkelig glad for. Jeg er også meget glad for alle de mennesker, som skaffer materialet, som jeg kan sidde og boldre mig i. Det er instruktører og forfattere, og i høj grad også skuespillere. Gudskelov, at der er nogen, der vil stå og krænge sjælen ud foran kameraet. Det er en gave. Og så er der Lars von Trier, nu er det jo primært ham, og Nymphomaniac, som jo var en stor 9 måneder langs mega fornøjelse. Altså. Ikke mindst også takket være mine skønne kolleger, Morten Højberg og Jakob, som sidder her et eller andet sted, Schultinger, og Per Sandholt. Det var skønt. Jeg synes, at Lars bør nævne selvfølgelig, fordi han er en fantastisk instruktør, men også fordi, at han er en meget stor inspiration for mig, og i hans sådan, tilgang til arbejdet. Jeg har altid Lars i baghovedet, også når jeg arbejder med andre. Det er han sikkert ikke glad for, at jeg arbejder med andre, men det bliver jeg jo nødt til indimellem. Jeg har ham altid i baghovedet, fordi at jeg ved, at Lars får mig til at gøre mig helvedes umage. Han får mig til at være nysgerrig og grænsesøgende. Han husker mig på, at plejer for alvor og for evigt er begravet. Og så minder han mig også altid om, at det er faktisk okay at have det skideskægt, mens vi laver det, vi laver. Så tak for det, Lars. Til allersidst vil jeg gerne takke min familie, og især mine 2 vidunderlige børn, Johan og Petra, som sidder heroppe. Tusind tak. Jeg er virkelig glad.